24 i klassen. 10 piger, 10 drenge. Ja, det er også det. Så det kan det også godt være. Så det er perfekt. Det er en fed, vi skal godt have. Hvad må man sidde stille? Ja, det kan hun da. Ja, han er også skulle så godt. Det ser jeg. Det gør man helt fedt. Jeg tager den sådan af. Jeg tager den sådan af. Jeg tager også fløde. Ja, det er også det, som jeg synes. Det er jo sådan, at vi andre, hvor vi skulle sidde stille. Der var flere i 0. A, der har fået ved, at de kunne bare gå ind i første klasse. Og så lære det. Så det fortæller jo også niveau i klassen. Han er dygtig. Ja, det er. Det, jeg synes, det de lærer i UKD skole, det er helt ufatteligt. Ja, det er. Og det der med lyden, det er jamen, så rigtig altså, godt. Jamen, som de, vi sidder, så sidder de med en strik i lue, og så render de her to, og jamen, det virker lidt kaotisk, men altså, jo, det er et eller andet, der fungerer. Ja, 6 år gange. Nå, jamen, det